Flere gange om ugen kører danske mentorer fra flyvevåbnet på patruljer sammen med den afghanske hær. Jesper fungerer som mentor for kaptajn Rahim, der er chef for de afghanske sikkerhedsstyrker i Camp Shorbak. Kaptajn Rahims opgave er at opretholde sikkerheden i selve lejren, men også i en radius af 10 km uden for lejrens mure. De steder, hvor jeg ligesom synes, at jeg kan gøre en forskel, det er at hjælpe ham med at prøve at strukturere hans enhed. Hjælpe ham med at planlægge hans indsats. Fordi at sådan som det kører nu, der har han ikke helt styr på, hvad folk laver. Og hvem er hvor og hvornår. Så det er ikke altid, han helt får besat alle tårnene. Det er ikke altid, han helt lige har sin QF-styr klar, når der er en incident. Så det prøver jeg at hjælpe ham med. Og netop planlægning er vigtigt, hvis der altid skal være personel til at løse bevogtningsopgaver inde i lejren, og samtidig være styrker, der er klar til at rykke ud af lejren. Den sikkerhed, han skal yde garnisonen, yder han ikke kun ved at have soldater inde bag hegnet. Den yder han i særdeleshed også ved at tage ud og være en del af lokalbefolkningen på patrulje. Fordi er man gode venner med dem, der bor rundt omkring lejren, så er sikkerheden inde på lejren også bedre. Og her tænker jeg specielt på, at det ikke er muligt at komme ind og placere nogle 107 meter raketter og skyde af mod lejren, uden at vi får information om det. Så det er ekstremt vigtigt, at man har et godt forhold til de bebyggelser, der ligger i nær tilknytning til hele lejrkomplekset. Det er forskelligt, hvad man fokuserer på, når man kører patruljer i området omkring Camp Shorbak. Nogle gange forsøger man at få byens ældre i tale for at høre, hvilke problemer de har brug for hjælp til at løse. Eller som her, hvor danskere, amerikanere og afghanere opretter en midlertidig sundhedsklinik i ørkenen, hvor lokale kan blive behandlet for sygdomme og skader. En såkaldt Village Medical Outreach. Ved sådanne arrangementer er det kaptajn Rahims sikkerhedsstyrker, der er ansvarlige for sikkerheden. Og i og med, at han tager med ud og nærsikrer sådan et område, viser han også, at hey, her er ANA. Det er os, der sikrer jer. Det er os, der yder jer beskyttelse. Og det er utrolig vigtigt. Og den her interaktion med det lokale, blandt andet ved at tilbyde dem hjælp, selvom det kun er en dag, så prøver vi at gøre det en gang om måneden i de forskellige bebyggelser. Så når vi kommer tilbage og hele tiden følger op på de sygdomstilfælde, der måtte være. Og der tilbyder vi noget, som Taliban ikke kan. Det kan ikke tilbyde mere hjælp. Det kan vi. Og det er sådan nogle små sejre, som er vigtige i det store billede.